Hej så alle sammen, velkommen til denne video. I dag vil jeg vise jer alt mit krudt fra 2023 til 2024. Jeg tænker først, at vi starter med bomberøren. Jeg var nylig købt en Romantic pakke, hvor du får 35 gram krudt i hver bomberør, men jeg kan vise for helvede. Det viser jeg ordentligt. 35 gram, nemt der. Og jeg ved ikke, ja. Og i et eller andet også, yes. Og så har jeg købt nogle bomberør fra krudtteltet. Outcast bomberør, hvor du får 5 skud. Der er også 5 bomberør, dem har jeg købt 5 af, fordi der får du lidt tilbud, hvis du køber 5 i stedet for kun 1. Og så har jeg købt nogle Flighty Minis, de går lidt sådan under bomberør, vil jeg sige. Selvfølgelig, den kender alle, vil jeg sige. Der er jo de der 7 gram der. Nej, 6 gram. Ja. Jeg ved ikke, hvis det ændrer sig, men det kan jo godt være. Ja, 6 gram i begge to. Så. Og så, når vi går over til raketter her, så har jeg købt sådan nogle Outcast loot-raketter. Dem har jeg købt 3 bokser af. Fordi dem fik du ved et tilbud, hvis du købte 3 ting. Så det er under, hvis du køber 5 bomber, så går det under som et sortiment. Jo, i krudtteltet. Og så vil jeg have købt 2 Outcast bokse med salutraketter derinde. Og så vil det koste 207 kroner. I stedet for 300 kroner. Og så købte jeg bare en ekstra boks, fordi hvorfor ikke? Og i dem er der 8,2 gram i. Yes. Og så hvis vi går videre, her, så er der flere raketter. Så har jeg købt månedssortimentet i Tjernsen, hvor du får en pakke af ekvatorraketter. Og så får du havets sortimentet. Og så får du også stjerneregn. Så altså, det vil jeg sige, det er rimelig godt for pengene i hvert fald. Jeg vil også se, hvor man kan se, men man kan se nemt per raket, der er 24,9. Man se. Så det burde være det samme i alle sammen. Og så hvis man går videre, så har jeg købt himmelbjerget selvfølgelig. Så det kender alle sammen, tænker jeg. Så jeg skal lige tjekke det. Så kan man se her, hvor mange gram der er i. Der er 23 i alle sammen, kan man se. 23 gram. Så, men det er masser af fine farver jo. Altså, rimelig godt for pengene. Så. Og så har jeg købt Fireball raketsortiment. De er blevet sorte kugler i år. Ja. Så de er blevet lidt skæve med etiketterne her, kan jeg se. Men ja. Så kan man se her på boksen igen, hvor mange gram der er i. Der har du 23 grams, eller jo 2. Og så har du 45 grams, og så har du 68,8 grams. Eller jeg tror det er sådan 2 af hver måske. Undtagen lige ved de her 2 hernede. Der er det kun 1 af hver. Ellers så får du sådan, ja. Jeg tænker ikke ved hvad det er. Og så ved batterier. Og for lige. Her der har jeg købt Matic fra Nyborg. Og så har jeg købt Tyfons sortimentet, hvor du får skypumpe og tidevand raketten med. Så det vil jeg sige, det skulle være noget at prøve. Men det havde jeg ikke sidste år nemlig, så det skulle jeg prøve. Og tidevand raketten får du. 46,8 gram. Ja. Og i skypumpe får du 210 gram. Ja. Krudt. Så dramatic får du 187 gram krudt. Så, men det er mit krudt for i år. Så håber I kan lide videoen. Like og abonner, hvis I har lyst, altså. Hej.